Hos NP Trucks leverer vi altid høj service. Det samme forventer vi af vores samarbejdspartnere. Derfor har vi valgt Scania ved valg af lastbil. Samtidig er vores maskiner blevet større og større, og derfor har vi valgt at gå fra en 2-akslet til en 3-akseltrækker. Jesper han har hjulpet os ved, at vi har haft vores trailer herovre med vores daværende trækker. Så har vi målt, vi har tilpasset og sikret os, at de 2 enheder passer sammen. Thomas og mig har haft et fantastisk samarbejde og en fantastisk dialog i den her proces. Der har været meget skriven frem og tilbage, og der har været en del møder. Det gør vi gerne for at komme i mål og få det rigtige resultat ud af det, vi laver. NP Trucks har valgt at vente lidt på at få deres bil, sådan at de kunne få en bil med det nyeste udstyr. Der er kommet en ny EU-lovgivning på, GSR-lovgivning og andre sikkerhedskrav der er. Så bilen har alt, hvad der findes af nyt udstyr. Altså komforten, den er jo fået et kæmpe plus op af, er helt i top. Og så kører den bare som smurt. Det, der har været særligt vigtigt for mig i forbindelse med valg af lastbil, det er, at jeg har været medbestemmende over, hvad jeg godt kunne tænke mig at køre i. Og så har jeg også været med til at bestemme, hvad jeg godt kunne tænke mig i forbindelse med opbygning med lys og lygter, udstyr, komfort. Jeg synes, det har været rigtig fedt at have været medbestemmende omkring, hvilken bil jeg godt kunne tænke mig, hvordan opbygningen skal være. Vi har købt en Scania, men ikke kun en Scania. Vi har købt en komplet løsning. En løsning, som optimerer dagligdagen for vores chauffør Uffe. Samtidig er den med til at holde vores høje serviceniveau ved NP Trucks. I både Horsens og Roskilde har vi egne chauffører, der sikrer dig levering lige til døren.